Hvad så alle sammen? I dag skal vi reagere til Jonas. Jo. Brøndby. Sikke en fed video. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hvad så alle sammen? I dag skal vi reagere til Jonas. Jo. Brøndby. Wow, sikke en fed video. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hvad så alle sammen? I dag skal vi reagere til Jonas. Jo. Brøndby. Wow, sikke en fed video. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hvad så alle sammen? I dag skal vi reagere til Jonas. Jo. Brøndby. Sikke en fed video. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af reaktionen af Jonas. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hvad så alle sammen? I dag skal vi reagere til Jonas. Jo. Brøndby. Sikke en fed video. Jo alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hvad så alle sammen? I dag skal vi reagere til Jonas. Jo. Brøndby. Sikke en fed video. Hallo alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen på Jonas. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hej alle sammen. I dag skal vi reagere til reaktionen af Jonas. Hvad så alle sammen? I dag skal vi reagere til Jonas. Jo. Brøndby. Sikke en fed video. Dejligt med mønner.